Alex. Velkommen til en ny serie her. Vi skal prøve den her nye modpack, der lige er kommet, der hedder Foolcraft 3. Den er lavet af Iskall, Skolder, Haz og Yo Mama og Iskalls build team. Det er sådan lidt en kitchen sink modpack, hvor der er alt muligt i, men de har vist lavet det sådan, så man ikke bare kan race igennem og lave alting fra starten af. Så lad os sige sådan der, og så skal vi gå over. Jeg vil gerne have Biomes of Plenty, slå det der til. Og så tror jeg, jeg vil customize herinde og slå kviksand fra. Jeg hader kviksand. Ja, sådan. Og så seedet, der tager vi bare /k, se om det er det samme. Jeg ved det ikke. Nu får vi at se. Vi får at se, hvilken verden vi får. Så det her er den tredje udgave af Foolcraft modpacken. Og de har brugt lang tid på at lave den her. Der er mange, der spiller den på nettet i øjeblikket, fordi den er helt ny. Modpacken ligger på Twitch launcheren, som I bare kan gå ind og hente selv, hvis I vil prøve den. Så nu må vi prøve at se. Jeg ved ikke, om det her det ser bekendt ud. Hvad har vi her? Ja, der er sådan nogle certificates, jo længere tid du spiller, jo flere af de her loyalty medals får du. Hvis noget med, at du kan putte den herop, så får du den der på brystet. Så har vi den her. Se, så sidder den lige der på maven af mig. Okay. Nå, lad os prøve at gå lidt omkring og kigge. Der er frygtelig mange mods i den her modpack. Så. Men jeg tror, det første, vi skal gøre, det er at skaffe nogle begynderting her. Er der nogle træer? Der er nogle køer deroppe. Og de har også lavet om på, sådan som monsterne, de er svære. Og maden, hvis du kigger herinde, så har vi sådan noget, der hedder nutrition. Hvis du kun spiser én slags mad, så går en af de her bare helt op, og de andre går ned. Så du skal spise alt muligt. Og hvis du har dem her højt op alle sammen, så får du ekstra hjerter. Det vil sige, du får mere liv. Så der er nogle træer herovre. Det kan være, vi skal løbe derover. Se, der er flere køer dernede. Det er godt. Så skal vi modificere dem, når vi har fået nogle tools. Hvad er det heroppe? Lad os prøve at se. Jeg tror, det her det er mad. Yes. Wheat og lettuce og bell pepper. Okay. Oh, der er en village derovre. Cool. Og en tipi ser det ud til. Det er ligesom en seng, som man kan sove i. Og der er vanminer i. Så jeg burde kunne vanmine det her træ. Det er bodagligt. Jeg elsker vanminer. Det er rigtig godt. Så lad os starte med lige at få lidt træ. Og så få lavet noget af det her om. Så vi kan få lavet nogle tools. Jeg ved faktisk ikke, om der er Tinker's Construct i. Det er der ikke. Det er okay. Det har vi heller ikke brug for lige nu, tror jeg. Så lad os lige lave en hakke. Og det kan være, at jeg bare lige skal... Jeg tror lige, at jeg laver nogle af de her startting off-cam. Jeg vil bare lige vise jer det her. Så, hvad har vi hernede? Jeg har noget cobblestone og nogle sager. Jeg ved ikke, om der er nogle monster her. Men jeg tror lige, at jeg miner noget cobblestone og laver de her begynder tools. Og så... kommer jeg tilbage lige om lidt. Nå ja, også den her hat mod med. Så monsterne, de kan have de her hatte på. Så hvis jeg trykker på H, så H. H. Og der er en konflikt med et eller andet. Okay. Og så er der også en morph mod med, så når man slår et monster ihjel, så kan du morph ind til det, hvad det monster det, altså hvordan monster ser ud. Men de har deaktiveret, at du kan få de evner, det monster det har. Så hvis du morpher ind til en flagmus, så betyder det ikke, at du kan flyve. Du bliver bare lille. Så den er ikke overpowered. Der er også Project E med, for eksempel, som I kender. De her med The Transmutation Table og de her Energy Collectors. Jeg ved ikke, om I kan huske, vi har brugt dem. Men for at lave dem, så skal man crafte en masse voldsomme ting her. Alle singularities og sådan noget. Så det er ikke noget, du kan komme ind i starten. Så de har gjort rigtig meget for at sørge for, at der ikke, det er ikke overpowered. Der er nogle overpowered mods med, som de så har gjort, så de er svære at få. Altså, du kan ikke race igennem spillet med dem. Så der er noget progression, du skal gøre tingene stille og roligt lidt ad gangen. Så det er rigtig godt. Hvad er det der? Aluminium? Lad os tage noget af det. Der er noget kul her, det er altid godt. Og så har jeg fundet noget jern og nogle andre ting. Hvad er det der? Der er noget mere kul der, lad os tage det. Kommer det? Det kommer ikke herned. Kom lige herned. Tak. Og lidt mere jern. Joink.
Og så har jeg hørt lava dernede, men pyt med det. Nu går jeg lige op. Jeg har sat nogle ovne op heroppe, og så tror jeg bare smelter det her. Og så må vi se, om vi kan finde et sted, hvor vi skal bo. Vi skal nok ud og kigge os lidt omkring her. Er der noget heroppe, vi skal hente? Nej, jeg kan ikke umiddelbart se noget. Så hvad med herovre? Går den her nogen steder hen? Nej, det var også en dead end. Glemmer det? Så lad os komme herop. Hvad er den her? Den er i gang med at lave charcoal. Det er godt. Så kan den få den der, og den der, og den der. Så kan jeg lave, mig nogle iron tools og sådan noget. Og måske noget armor. Det må vi lige se. Men jeg er tilbage lige om lidt. Solen er allerede på vej ned. Lad os lige, sådan. Jeg har fået lavet iron tools, som I kan se hernede. Jeg har fået lidt af de her forskellige ting. Jeg fik en, en zombie-tingeling. Hvor var det? Den var det herovre. Så, hvad er det herovre? Jeg kan lige tage det her med. Nå, der var nogle sugarcane, der var faldet fra hinanden. Lad os tage dem her med. De er over det hele godt nok, så det er nok ikke et stort problem for mange af dem. Så må vi lave en lille farm. Så det her, det betyder ikke, at jeg stopper den anden serie, jeg er i gang med. Men jeg kunne bare godt tænke mig at prøve den her mod-serie også. Så må vi se, hvor langt vi kommer. Så lad os se, om vi kan få nogle af dem her. Se, så får vi, når vi slår et dyr ihjel første gang, så får vi den der warp-animation. Hallo, kom tilbage. Tak. Og k-hud. Vi skal have k-hud, det er godt. Dig. Og den der hattemod der, den har jeg fået på H, så kan vi tage helikopter suspicious hat. Hvad er det? Med en mikrofon på. Okay, det er meget suspicious. Godt, lad os prøve at komme over og se herover, om vi kan komme op til den her tipi. Spise mit sidste æble. Der burde også være noget mad heroppe, det er godt. Så kan vi... en warpstone. Nice. Assured Mat hedder den her by åbenbart. De der warpstone, dem kan du, når du rører ved dem, så kan du så, hvis du laver en warpstone selv, så kan du så teleportere rundt imellem de der warpstones. Du har en sjov hat på. Lad os se, hvis jeg højreklikker på den her. Boop. Så kan jeg nemlig sove i den. Tada! Sweet dreams. Oh yeah. Og så bliver det dag, og så kan vi samle den op, og så har vi en tipi-seng. Okay, lad os prøve at se, om der er noget i det her. I det her sted her, vi skal have. Er der noget herinde? Tror jeg ikke. Vi har desværre ikke hurtige stiger i den her. Det er ellers rigtig fedt. Hvad er du? Du er en cleric. Jeg har ikke nok til det der, til at trade med dig. Jeg beklager. Hvad med det her hus? Nej, jeg tror heller ikke, der er noget i det. Nej, det er et almindeligt villagerhus. Okay, lad os tage noget af det her med. Sådan. Jeg kan bare vainmine det, så får vi alle de rare ting. Gulerødder og kartofler og hvad der ellers er her. Hvad har vi nu? Gulerødder kan vi ikke koge. Kan vi gøre? Nej, vi kan ikke koge dem. Vi kan lave dem til golden carrots. Og alt muligt andet mad. Der er Pam's Harvest Craft med her i os, så der er alt muligt, vi kan få. Og se, vi skal huske at kigge efter store vinduer og flade tage. Og her har vi nogle ting. Hvis vi kan finde ris, vil det være rigtig godt, fordi ris, det er en god mad i starten. Fordi du kan ikke bare lave brød ud af hvede. Du skal først grind det i en sack mill for eksempel. Der er også en, der er jo med, men den er blevet lavet om åbenbart. Det vidste jeg ikke noget om, så nu må vi se. Nu tager jeg lige alt det her, og så kan godt være, at vi bare skal flax, der kan vi få snor ud af. Rice seed, dem skal vi med canola. Der kan jeg ikke huske, om vi skal bruge noget coffee, det er jeg lige glad med. Dem der, det der, en af dem der, det er ligegyldigt. Og så kan vi lige fylde den her spand her. Og så spise dem her. Var der ikke mere i den her village? Lad os lige prøve at kigge. Hvad har vi her? Det her, det er mere wheat. Det er bare seeds, så det er måske ikke så vigtigt. Fik vi noget? Vi har lidt wheat. Ja, så kan vi smide de der seeds væk. Her er flere carrots. Giv mig alle dine carrots. Og wheat. Jeg tror, det her, det er et hus fra Immersive Engineering. Der er bøger derovre. Der er et library. Jeg skal over og stjæle de her bøger. Jeg mener lån. Det er ligesom et bibliotek, og man må gerne låne. Så, joink. Hvad er du? En librarian. Og du er en shepherd. Det ligner en stor fluehoved. Skummelt. Okay, lad os se, hvad der er herinde. Der er nemlig nogle gange nogle kasser, man kan tage med, der er gode sager af. Jeg ser, det her, det er storage crates. Så de fungerer ligesom, en chokerbox. Så der kan vi putte alle vores ting ind i sådan her.
de her ting, vi ikke skal bruge lige nu. Sådan, det der, og så gemmer vi det der, så kan vi tage den her med. Jo, ikke? Og så gemmer den, hvad der er i den. Og der er nogle andre ting her. Vi tager bare dem her. Så kan vi nemlig slippe rundt på en hel masse ting. Okay, hvad har vi herinde? Der er en shulkerbox mere. Eller en wooden storage crate. De er rigtig gode. Hvad har vi heroppe? Der har vist ikke rigtig noget. Nej, er det her treated wood? Det er treated wood. Lad os tage dem med. Dem kan vi bruge. Jeg tror også huset er lavet af treated wood. Yes. Treated wood. Glimrende. Det skal man bruge til at lave nogle forskellige ting, så... Vi låner bare sådan lidt fra højre og venstre her. Godt. Lad os prøve at se, hvor vi er henne. J. Så vi fandt den her village her. Jeg ved ikke, hvad det derovre er. Det er også ligegyldigt. Hvilken vej skal vi gå? Skal vi prøve at gå nordpå måske? Jeg tror lige, jeg myrder nogle køer først. Okay, jeg fandt et andet hus i den her village her. Der er en jam guy, som sælger forskellige, hedder det, marmelade. Og han har simpelthen en kiste herinde. Og det er en small storage crate med forskellige jams i. Så det tager vi lige, det er nemlig god mad. Og så kan vi samle den her op. Så der er en ting, den kan ikke holde på tingene, mens jeg er der i. Men den er stadigvæk god, fordi den kan opbevare rigtig meget. Hold op med at lege med døren. Good. Ja, kun brugt økse. Sådan. Så kan vi spise noget jam. Jam. Hvad gjorde det? Blindness. Men så fik jeg også haste. Okay. Jeg ved ikke, hvad de andre gør. Det er ikke så godt. Hvor? Der, okay, sådan. Hej, jeg er ko. Skal have alle dine, sager. Og nordpå, det er den her vej. Hvad sker der, hvis jeg nakker ham her? Så ser han en underlig brutte lyd. Fik jeg hans... Jeg fik ikke hans ting. Åh, pyt med det. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dem til noget. Så fik jeg en ingsak. Hooray! For ingsak. Og jeg fik den der... kalder mig, det er ligeglad med. En knogle. Der er også en anden ting, det er, at nogle af dyrene er også lavet om. Så for eksempel fårene. Alt efter hvad farve et får det er. Det der, det ligner en creeper, men det er en squid med en creeper hat på. Alt efter hvad farve fårene er, så pooper de forskellige ting. Så et hvidt får, den pooper gun, eller hvad hedder det, bone meal, og jeg ved ikke, hvad de andre, de pooper. Lad os prøve at tage en anden marmelade og se, hvad den gør. Okay, fire resistance og strength. Det er fantastisk. Det er nok ikke derfor, jeg spiser. Og der er chance cubes med. Tør vi? Tør vi åbne den? Det kan være, det hele det ender her. I et brag af død og ødelæggelse. Lad os prøve at se, hvad vi får. Lad os lige heal helt op først. No. Dog. Okay, hvor døde jeg henne? Derovre. 200 meter. Fantastisk. Den der var sådan en der trail til mig, jeg kan følge efter. Nice. Jeg kan ikke se, hvad jeg snakker om med fårene. Se, de går simpelthen og pooper bone meal. Det er jo fantastisk. Det kan godt være, at vi skal skaffe nogle får på et tidspunkt. Hvor derovre? Okay. Og vi er der lige om lidt. De følger sig derovre. Se, om vi kan få vores krop tilbage med alle vores rare ting. En lille lagspike. Den er stadigvæk ved at generere verden, så der vil være nogle lagspikes her og der. Men pyt med det. Okay, og jeg tror, man bare skal stå på sin krop her. Sikke nogen råd. Og så holde shift ned. Yes, så fik jeg alle mine ting. Og den putter tingene tilbage det samme sted i inventory. Det var før, så det var godt nok. Så kan vi lige trykke J, og så waypoints, og så fjerne den der. Death, der er ingen grund til at gemme den. Okay. Jeg tror bare, jeg vil løbe lidt her. Så ikke nogle store træer. Skal vi prøve at fælde en af dem her? Ikke det der. Et af dem, der ikke hænger hen over et eller andet. Se om vi får en masse. Jeg ved ikke, om vi kan bruge det her træ. Fir wood. Oop. Hvor blev det af? Der. Kan vi bruge det her til noget? Der. Bare burn time. Okay, bimle. Jeg prøver at løbe lidt videre. Hvis jeg finder noget spændende, skal jeg nok vise jer det. Der er en... Nej, hvad er du? Du er en ule. Der var du nuttet. Okay. Jeg ligner mine lidt. Og der er nogle af de her Thorncraft crystals.
Your fingers tingle strangely as you handle the crystal. What does that mean? Maybe some rest will inspire you. Så måske når jeg sover, hvis crystal. Og prøv at se, nu har alle tingene, de har fået de der ikoner. Så hvis jeg holder shift ned, så kan I se, hvad tingene de er lavet af. Natura og iron og alle de her ting. Så det kan godt være, at vi skal kigge på noget Thorncraft på et tidspunkt. Det er meget længe, siden jeg har rodet med Thorncraft. Jeg vil se, om jeg kan finde noget mere jern, så jeg kan lave resten af mine armer. Fordi jeg mødte et skelet for ikke så længe siden, og to pile, så var jeg næsten død, selvom jeg har en iron breastplate på. Så jeg vil lige se, om jeg ikke kan finde et eller andet. Jeg skal også have kogt alt det her mad. Jeg har myrdet en masse dyr. Så ja, det gør jeg lige. Okay, nu har jeg lige sovet, og så skrev den: You're waking from a strange dream. You quickly write it down before the memory fades. Og så i mit inventory er der dukket en bog op, der hedder Strange Dreams. I had the strangest dream last night. In the dream I took three of those strange crystals I've been finding and ground them with a handful of redstone in a bowl using a piece of flint. Okay. The crystals had to be of different types, but if I did it properly, the result was a strange glowing dust. In the dream I took the dust and sprinkled it on a bookcase, but the dream ended before I saw what happened. I wonder, should I do what the dream showed? I had the impression the dust was going to reveal something wondrous, but dangerous. Og jeg tror, det er det, vi skal lave. Vi skal lave et eller andet thorn dust. Jeg tror, vi skal lave det her. Tre forskellige visk crystals og redstone med en flint og en bowl. Så tror jeg, vi får det der dust, og når vi så sprinkler det på en bookcase, så tror jeg, vi får vores Necronomicon tingeling der. Så jeg tror, det er det går ud på. Så jeg har bare været i gang med at koge ting her. Det er rigtig godt. Så kan vi få et par bukser, og så kan vi få en hat. Og så har jeg nok snart nok til et par støvler også. Havde vi nok til støvler? Ja, vi har masser. Okay. Se nu her, en spændende biome. Hvad hedder den? Cherry Blossom Grove. Men vi har også de her mini-moose. Det er et costume moo, det her. Hej. Jeg ved ikke, om han dropper han noget. Nej, det er ikke sådan noget. Hvad er du? Du er også et costume moo. Og du havde en anden costume på. Okay, og du er også en edderkop. Og de dropper dog lidt XP. Hvad er det? Du har en ræv på hovedet. Giv mig straks din ræv. Jeg har fået Cloud Hunter. Er der meget nuttet. Og en lille ræv. Og horn med en ring på. Og Ash fra... hvad hedder de der? Ja, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. en helikopter hat. Suspicious hat. Og det var det. Jeg tror, vi skal have en ræv på hovedet. Sådan. Lad os se, hvor vi kom hen. Vi startede hernede ved den her village her. Og jeg er heroppe nu. I den her Cherry Blossom Grove. Jeg vil se, om jeg kan finde... Der er de der roguelike dungeons. Og der er også noget med, der hedder Mega Loot. Som du kan finde i kister. Det er sådan nogle kister. Sådan nogle chests, du finder inde i kister rundt omkring. Det er sådan nogle loot cases. Som når du åbner dem, så kan du få nogle specielle ting. Det her, det er et Silverwood Tree. Det er sjældent. Det er Thorncraft Tree, det her. Normalt så er det meget forbudt at fælde de her, fordi de er sjældne. Men hvis jeg kan få bare en sapling er meget sjældent. Hvor mange fik vi? Vi fik fire, det er for vildt. Okay. Så har vi også. Vi får også de her nogle gange, så dropper, hvad hedder det, en monster, de dropper så lidt fra det XP, som du så kan spise, så får du XP på den måde. Så. Men jeg vil se, om jeg ikke kan finde et sted, hvor i nærheden er sådan en roguelike dungeon, så vi kan lave et lille hus, eller måske flytte ind i det der roguelike dungeon hus. Et træ med... Ja, okay. Jeg skulle lige så sige, et træ med... med spindelvæv i, det er gerne, fordi der er en spawner nedenunder. Du skal... Hold op med det. Sådan. Og der er en mere her. Hold op. Jeg kan ikke ramme ham. Okay, vi må hellere spise. Og så se, hvad der er i den kiste der. Okay, godt. Normalt så er jeg imod at smadre spawner, men en cave spawner, det kan jeg leve med. Men for en broken spawner, så det gør jeg ikke noget. Den kan vi bruge senere.
Med ender jo til at lave noget godt. Hvad har vi her i? Magic Capacitor. Og det siger ender jo. Botanica, okay. Der er ikke rigtig. Der er en redstone og den der. Jeg ved ikke med de der to. Det er, jeg synes, jeg er ligeglad med det meste af det her, der er her i. Hvad ikke med det der og det der? Det der kan vi lave en bue ud af. Den der Greatwood Log, den er ligeglad med. Okay. Jeg må hellere spise og komme videre. Jeg har også lavet mig en seng. Fordi den der tipi, den er lidt bøvlet. Den skal bruge rigtig meget plads for. Og den kan kun stå på græs og sådan noget. Så den er lidt bøvlet. Se alt det her. Hvad hedder det? Bone meal, der er her. Nu fik vi en ny hat. Og du har cool solbriller. Vi bliver nødt til at få cool solbriller. Sunglasses. Oh yeah. Jeg kan tage mine solbriller af, når jeg bukker mig ned. Det er lidt weird. Okay. Spis. Find et sted at bo. Hej. Hej, høne. Her er en af de her Astral Sorceress Temples. Der er gerne nogle gode ting herinde i kisten nedenunder, når vi skal... Okay, jeg kan ikke komme der. Vi skal op og sætte en... Vi skal slukke det her vand, fordi vi skal ned igennem gulvet her. Og hvis vi ikke slukker for vandet først, så... I de små Astral Sorcery Temple, der er noget under de her, hvad hedder det, de her søjler i hjørnerne. Men det tror jeg ikke, der er de store her. Så lad os prøve at tage det der væk. Sådan, samlede jeg den op. Nej, nu fyldte jeg hele mit inventory. Jeg ser nu alle de der væk, og der er ikke noget. Så vi skal længere ned. Så lad os lige, White Wool, nej, lad os gemme det. De der, det er jeg ligeglad med. Vi har nogle af dem der. Det der, det er ligegyldigt. Jeg tror ikke den der quicksilver ting er vigtig. Men vi har jo de her. Er den her fuld, eller hvad? Den var fuld. Den er ikke helt fuld endnu. Så lad os lige putte det her væk for nu. Cave shards ting. Og sager. Hvad med den sidste? Er den fuld? Der er stadigvæk masser af plads. Okay. Så lad os putte nogle af de her ting væk. Og så mine det her væk. Så røg min hakke. Det havde jeg sådan set også regnet med. Jeg har lavet en ekstra. Kan vi sove her måske? Der er monsters nearby. What? Nå, okay. Fordi hernede skulle du... Nå, det er dig, der er her. Bølle. Kan du... Skal du ikke springe det hele i luften, hører du? Ah, han kan ikke finde ud af noget, fordi han er en tumpe i en hat. Nej. Godt, han sprang i luften ned i vand. Her er der nemlig at se. Ah, aquamarine, diamant. Nice. Hvis vi kan få en diamant mere, og så lidt mere guld, så... Okay, mere aquamarine. Den her, den lærer vi så snart, vi får den i vores inventory. Det er fra Astral Sorceress, de der ting. Okay. Lad os komme ud herfra. Og så se, om vi kan komme op, og så lige sove natten væk. Okay. Prøv at se den her biome. Det står herovre. Herovre. Prairie. Jeg har aldrig set før. Hvad er det her? Barley. Okay. Det kan jeg ikke samle op, eller hvad? Hvad får jeg så? Jeg får bare almindelige seeds. Okay, det er ikke så vigtigt. Noget andet, det er, at alt maden er også lavet om i spillet. Den her, den giver en halv mad og en halv saturation. Men prøv at se en steak. Den giver én mad og halvanden saturation. Steak er elendigt. Så jeg æder, og der sker ingenting, fordi de har lavet al maden om for at gøre alting meget sværere. Så bare det almindelige vanilla-aspekt af spillet, det er gjort meget sværere, så du skal spise. For det første skal du spise alt muligt forskelligt slags mad herinde. Så jeg spiser frugt og protein, fordi jeg spiser en masse steak hele tiden. Og så når jeg finder de der gardens med mad i, så smadrer jeg dem, og så spiser jeg det der kommer ud af dem. Skam, man ikke kan få barley. Der kunne man også nogle gange få noget ud af. Hvad er det her? Det her, det er også plains. Der er endnu et af de her træer. Det kan være, der er heste her. Er der noget, der hedder en jod? Hallo? Den troede, vi var i en hule. Så hvor er vi egentlig kommet hen? Jeg har lige været herovre. Det derovre, det var den der prairie. De røde prikker, det er fjender. Jeg ved ikke, om man kan slå til, så man kan se, hvad det er for en fjende, men... Der er en den der over. Lad os prøve at sove, hvis vi kan det. Okay. Og så kan vi prøve at åbne den der chance cube.
Sådan. Og så håber den ikke smadrer det hele. Hvad er det? Why not? Fire aspect 2. Hvad? Okay. Så det er et våben. Nu kan man godt nok ikke få kogt hest, men hvis man nu... Åh, det lyder så forfærdeligt, når de dør. Men hvis man nu slår... hvis man nu slår en ko eller en gris ihjel, så kan man få deres mad færdigladet, eller hvad man skal sige. Det er meget cool. Underlig chance cube reward, men stadigvæk. Jeg har stadigvæk ikke rigtig fundet et sted, hvor jeg godt kunne tænke mig at bo. Jeg tror også lige, at jeg tager det her træ med. Jeg ved godt, det er dybt forbudt at slå de her træer ihjel. Men jeg har ikke tænkt mig, at jeg skal bo lige her, så... Og nu skal jeg lave en ny økse. Okay. Her er en mere. Escal 85, I sure do love diorite. Wow. Den er puttet ind kun for hans... Escal, han hedder diorite. Så dem, der har lavet den der... De driller Escal, så jeg tror, når han får den på et tidspunkt, så skiller han nok ud. Nå. Man kan sætte sin seng ned, og så højklik på den, så sætter du dit spawn point. Så det har jeg bare gjort. Det behøver ikke at være nat, for jeg kan, sætte min seng ned også. Og sætte, hvis vi er her. Jeg tror, jeg prøver at løbe den der vej op omkring, og så se, om jeg kan finde noget. Hmm. Der er også de der små skyer der. Det kan være, jeg skal slå... jeg tror, jeg skal slå skyerne fra, så vi kan se. Der er sådan nogle små skyer, hvor der er de her pets, de her kæledyr, man kan have i sit inventory, som gør forskellige ting. Og et af de pet, et meget, meget, meget sjældent, det giver dig Creative Flight. Men det er helt utroligt sjældent. Men vi skal holde øje med de der bitte små skyer. Det er sådan nogle små 3x4 skyer. Så hvis jeg ser sådan en, eller hvis I ser en i videoen, så må I minde mig om det. Jeg mener, jeg kommer forfærdeligt langt væk. Så. Men jeg vil bare løbe videre. Jeg har ikke fundet noget interessant endnu. I hvert fald ikke et sted, jeg godt kunne tænke mig at bo. Kan vide, hvad det derude det er? Ingen anelse. Så skal vi ud og kigge. Der er en mere. Hmm. Okay, her er en mere. Og en skovbrand. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal slå Firetick fra, så skovbrand ikke spreder sig helt vildt. Så den derovre, så er der en spawn point has been set. Lad os lige æde en rå pork chop, fordi hvorfor ikke? Og så... nej, vi skal ikke være i vandet, så kan vi ikke stikke af. Those lights... seem a little weird. Den landte bag ved mig. Ej, hvor ledet. Der landte en TNT bag ved mig. Jeg ved ikke, om I hørte den der pssssslyd. Så er der nogle bastards. Okay. Godt, vi kan gøre det her hver gang. Så hvis skulle jeg dø, så kan jeg bare samle mine ting op igen. Hov, der er en gem her. Joink. Så kan vi få lidt frugt i maven. Her er mere clay. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge clay til noget, men når jeg finder det, så samler jeg det bare op, fordi... Når man så skal bruge det, så er det trælsisk ud at finde det. Så jeg tager det bare, når jeg finder det. Nu har jeg jo de her tasker her, som faktisk allerede er ved at være fyldt. Så det er godt, at vi snart skal finde et sted at bo. Hvis bare jeg vidste, hvor vi er her. Der. Hmm. Lad os se, hvad der er den her. Hov, jeg skal lige... jeg satte bare min bænk. Jeg skal lige... Eller min seng. Så er der en spawn på, den har spændt sat. Some people just want to watch the world burn. Og så satte den ild i den blok, jeg stod på, og den blok, som den bare så brænder det der træ ned. Okay, det kan jeg godt leve med. Nå, lad os se, hvor vi kom til. Jeg har sejlet, jeg kom herop, så jeg sejlede herover for at se, om der er et eller andet interessant herop. Jeg kan godt tænke mig at finde roguelike dungeon, som jeg sagde tidligere. Bare fordi der er en masse godt loot i dem. Og jeg synes, det er rigtig sjovt at undersøge dem. Og gå ned og slås med alle monsterne og finde alle spawnerne og alt det der. Det kan jeg rigtig godt lide. Og de skulle være sådan rimelig til at finde, men jeg har ikke set et eneste af dem endnu. Så det er lidt trist. Men jeg leder bare videre. Det kan være, det bliver et lidt langt afsnit, men så må jeg, det må jeg altså lige leve med. Dem her, dem går jeg også og plukker undervejs. Fordi de er rigtig gode. Man kan desværre ikke tage planten. Måske hvis man har en shears, men det har jeg ikke. Men så kan man gå og gnuffe på dem her gnuffe. Hvad er det der? Er det sådan et
Er der spindelvæv? Der er ikke spindelvæv i det der træ. Okay, så er der ikke noget nedenunder. Hvis ikke der er spindelvæv, så er der ikke noget nedenunder det. Og der er lavepools overalt. Ho. Nå. Ja, så bliver vi nødt til at gøre det her igen. Spawn på en sats. Giv mig nu noget godt for en gang skyld. Hjerter. Hallo? Det var underligt. Hvad i verden er det her? Det ser underligt genereret ud. Jeg tror, der er sådan en Astral Sorcery ting hernede. Ja. Så jeg vandmindede lige de der... det der sand, der var rundt om. Kan vi komme herop på en? Nu har jeg nok... Nå, jeg troede, jeg havde hele mit inventory fyldt med sand. Det havde jeg ikke af en eller anden grund. Når det ligger herop, så skal der være en kiste under en af dem her. Eller nedenunder. Hvor er den henne? Nå, det er dernede. Og nu ødelagde jeg en hakke mere. Jeg er sådan en klovn. Jeg har en backup, men det var ikke planen. Jeg ser bare, om der er noget interessant hernede. Derovre. Yeah, baby. Væk med det der. Og det der. Se, de der to skal vi lære. Den der, den der, den der. Okay. Og der skal være en mere. Skal der ikke være en kiste mere? Der har været to hernede. Hvor er den anden henne? Hallo? Det var da mystisk. Nå. Men vi fik nogle flere diamanter, og nu mangler jeg bare lidt guld. Så kan vi komme i gang med noget, jeg gerne vil prøve at vise jer. Jeg ved ikke, om det bliver den her gang, fordi det er godt nok, det har taget lang tid, alt det her. Væk med alt det her marble her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge alt det der marble til. Og vi er en ørken, så der er ingen grund til at rende rundt med alt det der sand. Den der, den der. To kaktusser i en ørken er heller ikke så meget. Vi fik en enderpearl, det er fedt. Den får vi brug for. Hvad er du? En kaktusko. Så hvis jeg myrder dig, hvad så? Hvad fik jeg? Fik jeg noget? Jeg ved ikke, om jeg fik noget. Vi skal også finde de her ting, der lyser. Så måske meget godt at være i ørkenen om natten. Jeg tror, det her det er en lava pool, der er herovre. Men der er der er sådan nogle blomster i ørkenen, som dropper blaze powder. Og de, dem får vi brug for. Fordi så kan vi få blaze powder, blaze sticks, alle de der. Så jeg tror, jeg vil se, om jeg kan hoppe rundt i den her ørken lidt. Det kan også være, at vi kan finde et... er du? Hvad er du? Du er en concussion creeper. Stod der det? Nej, du er en cactus creeper. Hvad er en cactus creeper? Nå, lad os se, om vi kan finde bare en af dem, så jeg kan vise jer, hvordan de ser ud. De skulle være rimelig nemme at finde... jeg troede, der var noget der. Fordi de lyser. I kan se, der er et par stykker af dem herovre. De der køer, de skræmte mig. Og der er nogle husks her. Hello, Mr. Husk. Selv. Au. Så det er fire slag med et jernsvær. Det er mere end normalt, tror jeg nok, i forhold til Vanilla Minecraft. Det føler jeg i hvert fald. Dem her, Cinder Pearls, de er fantastiske. Der går ild i sanden der en eller anden grund. Yes, okay. Jeg leder videre efter et sted. Det kan også være, at jeg bare snart skal stoppe afsnittet. Hvad hedder det her? Oasis. Den ser flot ud. Det her stød. Hvis vi kunne lade være med at springe i luften. Det kan vi så ikke. Jeg synes, jeg kan godt lide ørkenen. Men jeg kunne godt tænke på, at der var noget interessant i nærheden. Så jeg ikke kan få sovet og så komme tilbage lige om lidt. Der er monster alle steder. Red mig, Tom Knus. Au. Okay. Løb, Tom Knus. Okay, jeg fik stukket af fra alle de der monster. Og så den her. I heard you like chance cubes, so I put some cubes in your cubes. Så fik vi tre af dem. Okay. Dem må vi åbne på et andet tidspunkt. Lad os lige tage min seng med. Sådan. Så nu vil jeg lige lede videre en lille smule mere. Og hvis vi ikke finder noget snart, så bliver jeg nødt til at stoppe det her afsnit. Fordi ellers så bliver det alt for langt. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. Der er en desert well. I nogle modpacks er der noget i midten af den her desert well. Nedenunder. Det er der ikke i den her. Okay. Det vil bare lige tjekke. Der er bare creepers overalt. Okay. Det her, det ser interessant ud. Der er noget nyt her. Jeg tror, det der, det er en roguelike dungeon, den der bygning. Det kan være lidt svært at se, fordi der er... der er kaktus, eller hvad hedder det,
der så bagved. Jeg tror, der er den indgang til en roguelike dungeon. Det er jeg ret sikker på. Og der har vi en desert temple. Og herovre har vi en mesa biome. Vi bliver her. Det er jo fantastisk. Lad os prøve at se, om der er noget hernede. Så lad os lige komme der ind. Det kan også være, at vi bare skal flytte ind i den her for nu. Hvordan kommer vi ind i den? Der plejer at være en indgang et eller andet sted. Her. Og så kan vi hoppe ned. Yes. Okay. Nogle gange er der monster herinde, så vi gør lige sådan her. Er der egentlig F7? Ja, der er så. Nice. Okay. Så kan vi lige F7 alle tingene her. Boop. Og der er noget herover, og der er noget herover. Og jeg kan kigge på det her senere. Så lad os lige tage den her her. Derover. Og så lad os komme ned i hjørnet. Jeg skal lige... Spawnpoint has been set. Okay. Lad os komme ned og se. Hvis nu var noget guld hernede, så ville det være fantastisk. Men det er der i hvert fald over i mesaen. Det kan jeg nok huske. Så lad os lige tage den der væk. Og så er der diamant eller TNT nedenunder. Så byt med det. Der er flere af dem her. Den der, den kan vi lige lære. Et golden apple. Hvorfor ikke? Unbreaking it. Ja, hvorfor ikke? Den der skal vi ikke bruge. Den der. Den der. Resten er ikke så vigtigt. Kom nu guld. Er der noget af det her, vi gider have? Nej, egentlig ikke. Hvad med herovre? Der er noget mad, det vil vi gerne have. Cosmetic, okay. Der er flere af de der capacitors. Der er nogen, der går meget op i de der capacitors. Det har jeg aldrig rigtig gjort. Staff of Traveling, den er lidt fed. Hvad kan vi droppe her? 6 pinde, den kan vi godt droppe. Og en Black Lotus. Og her er flere diamanter. Det er jo også godt. Oh, og der er et bedre svær, det tager vi. En epic mega loot case. Ikke engang bare en normal, en epic. Det er for vildt. Den skal vi have med op. Hold da, vent. Hvad kan vi lade blive tilbage? Nogle gange skal det være svært at se ting, du kan smide væk. En crafting table kan vi godt lade være. Sådan. Og så lad os komme op herfra. Jeg har sat en fakkel dernede. Bare så der spawner ting dernede. Okay. Sådan. Se, hvis jeg skal lige stille de her ting frem, og jeg tror lige, jeg rydder en lille smule op. Lige tage de her søjler væk, så er der lidt mere plads herinde. Så tror jeg, vi kalder det her hjem for nu. Og så næste gang, så må vi finde ud af at få lavet en mine eller et eller andet. Kom ud over og kigge i den der anden ting, der var derovre. Men for nu, så skal jeg lige pakke min taske ud, og så er jeg tilbage. Så fik jeg lige stillet tingene frem her. Jeg skal også lukke det hul op. Jeg gør en masse ting off cam. Men jeg har bare stillet min kasse op her. Vi har fundet undervejs. Vi har fundet en masse gode ting. Og så har vi den her, der kan jeg så hælde alle tingene over. Jeg tømte bare lige mit inventory. Så men lad os prøve at se, hvad der er den her. De her loot cases, der kan være hvad som helst i. Og du gør det, du højreklikker. Sådan, og så smider den et item. Og når du så samler det op, så den ruller først item, når du samler det op. Så det her, det er The Parrot. 22,45 mining speed. Hvad har den her? Jeg kan ikke se, hvad mining speed den har, men det der, det er hurtigt. Og når du holder shift nede, så kan du så se ekstra ting. Den kan upgrades 4, eller den har 4 upgrades. Den har Void Miner Off og Multitool. Void Miner Off, så jeg kan slå den til at Void Mine. Jeg har ingen anelse om, hvordan det her det fungerer. Den er hurtigere end min jernhakke i hvert fald. Okay, og den kan bare Void Mine, og den kan noget Multitool. Betyder det, at jeg kan... Det kan være, at jeg kan gøre noget med jord eller et eller andet. Det må jeg finde ud af senere. Hov, der er mørkt herovre. Men, lag spike. Men jeg vil simpelthen stoppe for nu. Det er fedt, I har givet os set med. Og jeg håber, I er spændt på, at vi kan se, hvad der sker i den her modpack her. Der er en masse ting, så det glæder mig til at undersøge. Og jeg glæder mig til at dele sammen med jer. Så hvis I kunne lide afsnittet, så ved I, hvad I kan gøre. Pas rigtig godt på jer selv, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej, hej.